Jeg er en glad lille cowboy fra Texas prægeland. Do the Benny one dance? We can dance all night, every day. Everyone do the Benny one. Wow. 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 Villig til at tage træner til OL. Wow. Hvad skal du have på? Hvad skal du have på? Du skal have fart på. Jeg er Mathilde. Nej, Mathilde. Jeg er en lille ko. En glad lille ko. Jeg hopper rundt med svampe på ryggen. Hvad siger du, Benny? Er det en stusning? Er det det, du trænger til? No, I will flee. Fuck, go away. Kom her. Well, my people needs me. Da da Her, da. Benny. Klippe. Super cow. Da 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 da. Klippe. Moo moo. Moo moo. Moo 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 moo. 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 Moo moo. Hvad hedder det der kort? Hachu! Fundament. Så skal der være spindelvæv. Fordi der skal gangen skal stoppe her. Hvad? I gangen skal stoppe her. Den skal jo ikke fortsætte hele vejen her. Hey, undskyld, du kan have gris. Det er din mor, der ligger der, mand. Skal den gå nedad? Jeg elsker bacon. Bacon. Og det skal bare kun være is, eller hvad? For at det bliver sværere, ja. Ved du, hvor jeg har det bacon fra? Fra min mors mave. På firkanten. Jeg er så lykkelig. Jeg er så lykkelig. Jeg er så lykkelig. Guld til alle. Jeg er så lykkelig. Jeg er så lykkelig. Jeg er så lykkelig. Mine Det øjne. er så vigtigt. Det er så... Den her. Mine øjne, de bløder. Buster, kigger mod Det er godt nok ciao. Okay, du rammer den faktisk munden. En skybid. En squid. Jeg er en lille skelet. Jeg hopper og danser og klinger med mine knogler. Nej, Brian, du skal ikke tyste på mig. Jeg er et skelet. Okay, Brian. Brian, skal du høre her. Ja, lad mig høre for helvede. Nu går du ind i Minecraft, ikke? Nej, jeg gør ikke. Den Brian. Fang den Brian. Det er jo en ko! Jeg tror, jeg har fundet ham. Jeg tror, han er her. Nej, det er ikke mig. Nå, det var ikke ham. Velkommen to the madhouse. This is where it all goes The down. mad animals. And the ice is melting on the poles. It's a very happy place. We have here a Viking with an axe. With a startman and an enderman. Hello, little silverfish. Can you dance for me? Dance for me, little silverfish. Det er hyperwanking, det der. Du har hørt den der Magma Cube, bare. Do the dancing. Oh, Mathilde. You make me so horny. I will join you. Normal slimes, de lyder bare sådan. Ja, helvede. Normal slimes, de lyder bare sådan. Så kommer den der Magma Cube der.